Viking Warrior fra Aldi. Ragnarok batteri fra Aldi. Nu kommer der en endnu federe. Valhalla batteri. Og Lennart, du skal flyre, det er dig, der tænder. Okay. 110 skud. Nu. Så er det bare væk. Wow. Skide godt. Supernova fra til Hansen. Åh, oh, den er lækker. 5-6 batterier tilbage. Nu er jeg tager den bare. Nordpolen. Lys! Griseraket! Wow! Panikraket fra Harald Nyborg! Polarcirkel.
Åh, de er pæne. En af vores AF'er, kl. 12 raketter. Ozon-raket. Skidepæn. Himmelraket. Himmelraket, ja. Sydpolen. Okay, det var faktisk meget pænt, selvom det blev lidt mærkeligt. Tysk sinkraket. Fuck, den er pæn. Sinkraketter er så fede. Den er landet lige ved siden af mig. Falcon batteri. Okay. Yes, orkanbatteri fra Tansen. Vi prøver lige at få gang i orkanbatteriet. Hold kæft. Sådan der. Han fik gang i det. Vi prøver lige at få gang i... Hvad var det hed, drenge? Orkanbatteriet. Yes, vi fik gang i det. Skide godt. Kom så, orkan. Yes. Ah, yes. Det var 8. Så har vi et batteri. Amen. Du har gået i det. For fuck's sake. Voltage fra AFAC, og der er ild i fucking batteriet. Fuck, man, det brænder, man. Der er effekt hver gang. Ja, jeg kan ikke få effekten der hver gang. Heaven batteri fra AFA. Fuck, der er bare ild, seriøst. Der er varme på det, jo.
Wow. Wow. Panther power batteri fra Afak. Lad være med at skyde fucking romerlys ind foran. Jeg kan ikke fucking filme det ordentligt. Oh. Okay, boomer batteri. Видео.